Så har vi sgu fisketur. Klar til at tage en gededræs. Ja. Så er vi store. Er der meget snaller? Det virker bare mærkeligt på årstiden. Ja, det gør den nok. Det burde der ikke være på den her årstid. Ja, getter. Det var først kast. Woo! Første kast. Yeah, baby. Er vi klar, drengene? Skal der bruge net til det? Nej. Nice, very nice. Ja, getter. Ja. Ej, men den er større. Den er sgu okay, den her, drenge. Den er pæn, Doc. Det er en 5 kilos. Ja. Nice. Prøv lige at se, en basse, mand. Det er en pæn fisk. Øj. Skal vi ikke lige have et rigtigt billede af den? Jeg har ikke telefonen med. Andreas, prøv lige at kigge. Nej, jeg sætter den ud igen. Hvad siger vi så? Way. Pæn fisk. Ja, det er en pæn fisk. Oj, hop. Ja. Getter. Der er til lidt størrelse på den her. Ja. Er det egentlig skal bruge net til, tænker jeg? Ja. Det tænker jeg, det er en pæn fisk, det her, Doc. Den er sgu okay. Den er, jeg tror, det er en halv stor ind, den her, Doc. Ellers har jeg kort mærkeligt. Ja, hvis jeg kan. Hvor er den? Ja, der er en skraver der på den. Jeg prøver her at se der på siden. Jeg holder den. Ned igennem der. Ja. Fin fisk. Dagens første. Ja, dagens første. De her på bunden. Og herren. Lige før den spytter den ud nu. Ja. Ja, den er fri. Den sidder ikke særlig godt. Nej. Så. Okay. Ja, fint. Fin lille gede. Jeg sætter den ud her. Bam, mand. Fik du det på film? Ja. Ja, det var fedt. Wow, et hook. Shit, mand. Ui, hug. Ja. Står her. Ja. Hugger igen.
Kasper. Der skal det ansigt. Det er sidste så. Ja, ja. Så må du også lige... Jeg gør alt, hvad jeg kan, Doc. Vil du fiske med den hvide, Jørgen? Det kan jeg godt. Så skifter jeg meget længe på den her. Ja. Det kommer det om, fordi der er ikke så dybt. Nej, det er der ikke, nej. Jo, gitter. Ja, det er en ultraklejner. Det er ikke engang gede. Jeg tror ikke engang, det er en gede. Jo, det er en gede. Ja, det er mikrogeden. Den er lidt større. Ja. Der er fint fisk, der hopper her. Fisk. Oj. Det er ikke nok større. Ah, så stor er den heller ikke. Lige umiddelbart. Ja, fint nok. Jeg skal bare lade den udenom grøderen her. Hey, vi skal lige have den her. Godt til. Ikke sådan noget helt vildt. Oj, det der. Ja. Er det en god størrelse? Ej, jeg lille. Filmer du? Ja, det gør jeg. Ja, det Yes. ja, jeg henter lige fangen. Prøv at se, hvordan finnerne kører. Ja, jamen, den har det super fint. Den er bare sådan meget rolig. Ja. Prøv at se, den står med finnen op over vandet. Ja. Nøj, jeg troede den turde. Kan du se det? Ja. Derovre siger du? Ja. Jeg kan vist ikke se noget, Nej. men jeg kan godt prøve. Men ja, nu flot der. Jamen, så siger jeg sådan. Kom her. Det kunne være dejligt. Ja. Det er det så. Det gjorde det. Nej, nøj. Nej. Ja. Det er bedre. Den er stor. Dok, det er en stor. Net. Dok, den er kæmpe. Ja, Det føles sådan. kæmpe med den. Ja. Gør den kraft. Nettet nede i vandet. Okay, så stor er den heller ikke. Fuck, den kæmpede bare meget. Du har den i net. Ja, det tager lige net. Står stabil nok, gør det? Jo, det står faktisk fint. Det står en lille smule skævt stolen, men ikke noget, der er helt hysterisk. Jeg kunne godt tænke mig, at den var rettet mere op. Har en god udsigt derfra. Ja, det er kongen. Ja, fisk. Er det en god? Nej, det er ikke en roser. Det er en kleiner. Dagens første fangst. Gerne, Doc. Jeg kan ikke... Giver den lige lidt lige. Ja, bare gør det. Fint, Doc. Klasse. Ja, den har jeg også fået på GoPro-kameraet.
Ja.